Hej, velkommen til Bedeutet Vin. Chateau Cabriac, deres Grenache. En vin, som vi anbefaler til de lidt federe retter, de lidt tungere retter, vil være fantastisk til juleanden. Eller morgensaften for den sags skyld. Ren Grenache, en druge, som vi kender fra Spanien og fra andre gode vine, men også en druge, som er, ryggraden af en Chateauneuf du Pape. Så derfor plejer jeg at sige, at her har vi altså Chateauneuf du Pape til en helt anden pris. Chateau Cabriac er også uden sulfitter, så det vil sige, hvis man døjer med hovedpine, hvis man gerne vil undgå alle de her tilsætningsstoffer, så er det et rigtig godt valg. En fransk vin, stringent syre, behagelige tanniner, noget der kan skære igennem det her fede mad, som vi spiser her om efteråret. Men stadigvæk ikke sådan en syrebasker. Der er masser af frugt i den, og det er simpelthen fordi, den er lavet på den her druge, der hedder Grenache. Anbefales som sagt til julemad, lidt tungere retter, kan også sagtens tage en rød bøf osv., men hvis vi er i noget let kylling osv., så anbefaler vi lidt andre vine. Men klassisk god brunvin til en fantastisk pris og masser af smag, og helt uden sulfitter. Velbekomme.